Hej, nu tænker jeg alligevel at lave sådan en mit fyrværkeri, fordi det havde jeg lige kommet i tanke om, det havde jeg skulle lige glemt at lave. Og det er jo nytårsaften i morgen, så ja, så nu vil jeg så lave den. Så vi kan se, jeg har bare alt mit fyrværkeri i sådan en kasse, for det synes jeg næsten var nemmest. Ja. Jeg har nogle fontæner, sådan nogle, ja, de hedder Lotus Firework med en snortop. Den her hedder Lotus Firework, og det er jo de samme, men og så har jeg romerlys, så har jeg de der fontæner, der piver sådan nogle der happiness fontæner. Jeg har lige en TikTok-kasse med lunder. Og så har jeg nogle store cracking balls. En hel masse heksefil. Brown wood flowers. Ja, cracking balls. Sådan nogle... Hvor fanden? Jeg skulle lige gå hul på den. Nå, det skulle lige gå. Så har jeg sådan nogle drej rundt. Cracking balls. Spinning. Så har jeg nogle... nogle fontæner fra Til Hansen. Sådan deres... jeg ved ikke helt, hvad den hedder, men... Altså, de er ligesom... Okay, de får så ikke. Det er sådan nogle der. Man får 2 store fontæner, og 2 sådan nogle små fontæner. Fra Jeppe Fix for 50 kroner. Det kan jeg klart anbefale, for de er virkelig gode. De kommer sådan 6 meter op i luften med sådan noget crackling, og de er sådan noget blåt lys fra neden, og så kommer der sådan noget stjerne noget op, som også kommer op i en 2 meter, eller sådan noget. Så ja, så er thundershots, ja, og jeg ved egentlig ikke lige, om det her det er mit endelige krudt i dag, for jeg tror måske, jeg skulle købe noget mere i dag. Det er ikke sikkert. Men ja, det er jumping jacks, men I må meget gerne skrive i kommentaren, hvad jeg skal teste af alt det her, for jeg vil meget gerne lave teste. Jeg kommer nok til at filme en hel masse fyrværkerivideoer med alt det her, fordi at jeg skal jo have også noget, sådan, så I kan se lidt hele året. Men ja, så det ved jeg. Nej, det ved jeg faktisk ikke helt, men ja. I må meget gerne skrive i kommentaren, hvad jeg skal teste, fordi så vil jeg prøve at se, om jeg kan teste det, hvis jeg har det. Men hej hej!